Og give dem lidt mere gas her anden gang. Nu, det ved jeg godt, det er mærkeligt, men det er meget godt, at vi lige bruger lidt tid på det her, for det er rigtig, rigtig vigtigt, at vi kommer godt fra start. Vi skal være sammen i næsten 4 timer, og vi starter... Det er der kvinder, der har hørt mænd sige ja. Til en julefrokost. Kan I mærke? Der delte vi publikum i 2 mænd, der sad og tænkte, åh, det holder jeg ikke til. Og så pigerne, som sad og tænkte, 4 timer, hvis jeg havde en krone for hver gang, jeg hørte en mand sige det, hvor det ikke har passet. Fordi det er jo noget, vi mænd siger, her bor jeg, du skal nok regne med, at det kommer til at tage omkring 4 timer, og det gør det jo ikke. Men det gør det i vores tilfælde, så det er lidt mærkeligt, men jeg tror, det er meget godt, at vi lige bruger lidt tid på det her. Mine damer og herrer, tag godt imod klassens tykkedrej! Jeg vil dog bare mærke, at det er federe nu. Se mine damer og herrer, det er sådan her, det skal være, ikke? Nu er vi langt fra land, og man kan mærke, at der sidder over 14 og tænker, det kan godt gå hen og blive godt, det her. Så vi ligger ud med en ting, som vi har glædet os rigtig meget til at lave på dansk grund igen, nemlig en hyldest til Danmarks største kunstner. Vi har lavet det ude i Asien, vi har ligesom stået og tænkt på de der scener, at vi skulle vise, at Danmark havde andet at byde på end H.C. Andersen og en lille havfrue. Så når stemningen har været helt op at koge, så har vi sagt, we feel the atmosphere is great, now we would like you to meet Denmark's greatest artist, his name is Bamse. Og så må vi også sige, så er stemningen dykket rundt omkring på de store stadions, de har aldrig rigtig taget Bamse til sig i den grad, de havde håbet på, vel? Ah, men vi kigger på jer, vi kan se, det er fandme bare Bamse-folk. Ja. Det er en nation af Bamse-fans, ikke? Hvis der er noget, man kan sige om os, så er det, at vi laver god research, ikke? Og vi kan godt mærke, at der sidder I og skriger på sådan lidt bakkens hvile, fællessangsagtige stemninger. Så skal det ikke hedde, så vi ikke kan levere. 3 af Bamses største hits har vi sat sammen med en lille potpourri. I skal selvfølgelig lægge mærke til, hvordan det lyder. Men så skal I også lægge mærke til koreografien, ikke? Vi har virkelig gjort meget ud af at holde fingeren på pulsen efter de 15 år, vi har været væk. Og vi ved godt, hvad der ligesom har rørt sig, hvad der er de nye trends herhjemme. Hvis man ligesom skal koge det ned. Striber på sokkerne er blevet ind, og vild med dans er blevet stort. Det tror jeg godt, man vil kunne se på os. Sammen vender vi strømmen. Sammen vender vi strømmen. Kan I godt mærke, det er professionelt show, det her? Sammen vender vi strøm. I en lille båd, så er det andet. Sidder jeg og synger, synger om de ting. Der kan lide vand og kor. Der kan lide vand i publikum. Jeg kan ikke gå på vandet. Jeg kan, men jeg kan så meget andet. Jeg føler mig fri. Jeg kan føle mig glad. Stop. Jeg synes også, det er helt vildt ufedt. I sætter de der betonpiller op, fordi der sidder en masse udledning heromme bagved. Og som I ikke gider have noget at gøre med, de andre, der sidder deromme. Så sidder der en masse fra Letland og fra de andre bavariske lande her. Bavarien og så Nordic herovre, ja. som sidder og hygger sig. Og det gør I også her. You're also having a good time here, but it seems like you don't really know what's going on. Yeah. Here, sitting here, not understanding. Here in Denmark, when we have julefrokost, we drink some alcohol and then we start to sing Bamse. Yeah, this is Danish culture. It's a typical Danish tradition that we would like you exchange students from other part of Bavaria Nordics to have a small indblik i here. Hvis vi skal være ærlige, så er det ikke kun herovre. Der er rundt omkring, hvor I er helt op og ringe. Og der sidder folk og synger i Vinsby. Men der sidder også nogen, og det er ikke kun herovre, der sidder nogen, som udstråler sådan lidt, jeg har problemer, hjælp mig. Nå, men altså, der sidder nogen med et ansigtsudtryk lidt i retning af, jeg vil gerne, jeg kan ikke huske teksten, hallo. Og der skal vi også, nu er vi meget efter jer, vi skal fejle for egen dør, vi kan ikke lægge et niveau deroppe og få lagt en fællesang, når nogen af jer er ikke tekstmæssigt bare væk.
Så vi kan lige det, vi tager den nemmeste bamse nogensinde har lavet, stemme for, for vi lige, we will do the easiest bamse ever made. Og så er man jo, åh, fuck ja, det er vi nødt til, ellers er det jo sort, og det er der jo ikke nogen af os, der gør. Og så, det er jo, så hvis man hedder den, og det er man jo nødt til, hvis man har lovlydet på over, så kommer den næste jo ind. Det kommer lidt prøvende, men den kommer plus materialer. Og hvis man hedder den, så er det bare, you're my bitch, man. Så ejer de en, så kan de gøre det lige, man vil. Og det er det samme bilforhandler, ikke? Det er sådan noget, så er man lukket det. Nej, jeg fik om 10.000 med, skal du have modder med? Ret, ej, nu stopper du, man, altså. Og det gør vi jo også, ikke? Altså, bryllupper, der sidder du måske og tænker, der kan I nok ikke lige presse en ekstra. Det kan vi godt, 500 kroner ekstra, så rører vi ikke ved bruget. Og det er man vil godt givet. Nu siger sådan, at vi lavede et bryllup her i sommer. Han sagde, at de 500 den sparer. Så da vi kom tilbage med, så sagde han, så hun da ikke ud, da jeg gav hende til jer. Så vil jeg ikke have hende. Det er dumt at spare de sidste 500 på et forkerte sted, ikke? Det skulle han ikke gøre. Der kobberbryllupper kan vi godt lige tage. Der snakker vi faktisk ikke rigtig så meget. Der er det sådan, at vi går på, og vi hygger og siger pænt goddag. Og hvis der overhovedet bliver sagt noget, så plejer manden at sige, ved du hvad, I sender hende bare ind, når der skal danses. Jamen, det er rigtigt. Efter 12,5 år, der er man ikke så fint
pengefølge, hvis der overhovedet bliver sagt noget, så er det, så det lige inden døren er lukket, så bliver der bare sagt, det har du fortjent, Jeanette. Og så siger vi bare,